Velkommen til Boost Sydfyn 1.0. Og ikke mindst velkommen til de 86 kreative iværksættere, der frem mod sommeren 2012 skal booste deres business i fællesskab. Boost 1.0 er et uddannelsesforløb i vækst. Under hele forløbet er det meningen, at du skal udvikle din virksomhed og forbedre din bundlinje. Hos os kan du ikke få et ringbind, så du kan heller ikke stille Boost hen i reolen til at samle støv. Når du laver en pipeline for eksempel for dit salgsarbejde, så skal du tage den hjem i din virksomhed og bruge den i det daglige arbejde. Boost 1.0 er et 60-sporet forløb til vækst. Det er sådan en mellemste forløb. Det er 9 moduler, der sammenkæder fagene ledelse og strategi, innovation, netværk og branding og kommunikation. Modulerne er simpelthen den røde tråd i forløbet. Og allerede fra nu af er det meningen, at du skal træne din første elevatortale, og det gør vi også i dag. Jeg hedder Janne Fuglsang, og jeg driver et firma, der hedder Fuglsang Haver. Og det giver sig selv, at det handler meget om haver, og det handler også lidt om landskab. Det er jo ikke bare, det her det er jo bare et projekt, og der ligger flere pipeline derude af. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det vi gør, det er formidling af danske designvarer i Japan. Jeg er dyrlæge. Det min virksomhed går ud på, det er jo at hjælpe folk til at få større glæde ud af deres have. Et andet spor i Boost 1.0 er klippekortet. Det består af 8 fag, hvor du kan vælge fag ud fra, hvad dine udfordringer er. Det kan være fag som personligt salg, hjemmesideoptimering, økonomistyring eller finansiering. Skal du fx være bedre til at sælge, så vælger du klippet personligt salg. Her bliver du klædt fagligt på i undervisningen, og du får afprøvet grænser, når du skal træne salgssituationer på teaterscenen. Det kan også være, at du har mere brug for at få styr på din økonomi. Det her det er et afklaringsværktøj. Så vælger du klippet økonomistyring light. Her arbejder du med at få struktur på dit budget, så du får overblik over, hvilken del af din forretning du tjener penge på. Klippet indeholder også en netværksaften, hvor du møder lokale revisorer, der hjælper dig med budgettet. Fælles for alle klippene i klippekortet er, at de er kant, og de byder på overraskelser og ikke mindst forstyrrelser. Vi skal blive ved, og vi skal blive ved, og vi skal blive ved til, vi finder noget, der er særligt. Hvad er det særlige ved jeres firma? Det sidste spor, det er netværk. Det er det, der binder hele forløbet sammen. Det er her, hvor du sparer med andre, både dem på dit hold og dem på andre hold. Det er her, hvor vi skal på inspirationstur sammen, ud og se, hvad de andre de gør bedst. Det er også her, hvor vi sammen skal finde ud af, hvordan vi skal brande Sydfyn. Hele forløbet, det ender med, at du skal ind foran eksperterne. Det er der, hvor du skal høre, hvad de synes om din forretningsidé og din forretningsmodel. Det er her, hvor du får feedback til, hvad du skal lave fremover, og hvordan du skal nå dine drømme. Og hvem ved, måske skal du med på Boost 2.0 og lave global innovation. Vi booster vores business!